Altså, nu kan man godt fortælle alt muligt om klimaet, for det træer at CO2-depot, og det er fornybart. Træerne vokser simpelthen op igen af sig selv nærmest, så det er simpelthen et klogt byggemateriale i en klimakrise. Rigtig klogt. Men hvis man så skal se på det som arkitekt, så vil jeg bare sige, at træet det har noget, som de færreste andre bygningsmaterialer har. Det er fra biosfæren. Det er ligesom os, og man kan se dets overtegning, man kan se, hvor det kommer fra. Det bevæger sig også, det får revner, og det bevæger sig i takt med fugtigheden. Og, så det er et levende materiale, og det er ligesom, og det er vi jo også. Og derfor så ser jeg sådan en særlig spejling mellem mennesker og vores der er en særlig relation mellem kroppen og så materialet her, som jeg ikke kender hos nogen andre. Jo, andre biobaserede materialer som tang for eksempel, som vi også har arbejdet med, de har de samme egenskaber. Men træ lugter bedre end tang. Søgræs, det lugter af en nyslået hø. Nå, okay, det er også en god lugt. Ej, rødden tang lugter selvfølgelig skidt. Nå, det var det, jeg mente. Men træ dufter, det har en duft, og når du læner dig op af det, så stjæler det ikke din kropsvarme, så du kan virkelig skrue ned for varmen, fordi der ikke er stråling fra træ. Så det har bare nogle... Det er sådan langt om. Det har de fundet for 1000 år siden, ikke? Der byggede de jo træ. Ja. Altså, det er jo bare... Men det voksede jo også. Det har vokset de fleste steder, ikke? Altså, det er bare skide hyggeligt. Og det ved folk også godt. Det ved folk også godt, fordi at de fleste sommerhuse, de er bygget af træ. Og når man har holdt... Når man tager på ferie, så gør man det for at have det godt. Og bedre end til daglig. Og det har Jens også plæderet for. Altså for eksempel, da I har tegnet... Dengang vi tegnede arbejdspladser. Altså, hverdagen skulle være lige så hyggelig og lige så rar, som når man var på ferie. Det der med at gå på arbejde, det skulle ikke være ringere kvalitet materialemæssigt. Altså, og der har træet, det får dit blodtryk ned, og du bliver rolig, og du taler pænt til hinanden, fordi at du er lidt på ferie. Altså du er ikke op at køre i sådan noget karrierestress, når du er i et træinteriør. Det er sværere at forestille sig, end hvis du er i omgivet af glas og stål og beton. Ja. Er det løgn, hvad jeg siger? Jeg kan ikke bevise det. Men det er jo en kæmpe kærlighedserklæring til naturen. Jeg kan føle... Nogle har jo fundet ud af, at træer også kan tale sammen, eller også har instinkt. De har noget intuition. De har noget refleksion. Ja. Jeg kan mærke det. For, hvad hedder samhørigheden? Ja.